God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Jeg er Punisher Bo, og vi spiller som Ming. Og vi har klaret den achievement, der hedder Kao Tao. Vi har også klaret nogle andre. Kao Tao fik vi sidste gang, da vi indtog tvær. Det vil sige, vi indtog dem ikke, men vi fik dem som vassaler. Jeg er ikke sikker på, at Moskva holder meget længere, fordi de har mistet stort set hele deres hær. Og jeg har så nogenlunde status quo på min her. Ming, der er nået over til Østersøen her. Ja, så vil vi se det med. Vi skal bare lige have herhen og stå på, på Moskva. Så er alt godt. Nå, den kalder de for dansk. Your war exhaustion is high. Ja. Ja, ja. From attrition. Ja. Yeah. Det er selvfølgelig også et problem med attrition. Men det går nok, det hele. Corella. Ja. Yeah. Det er også nice nok. Total hot and nice and good. Tilbage her. Der er vi lige det der stå, og dig, og dig, og det der stå. Resten må godt gå ned til Moskva. Anført af den store leder. Ba-ba-ba. Nu har vi også White Karelia. Godt. Nå. Gør ikke så meget med de der. Jeg ved jo, at jeg har styr på dem. Der natives rundt omkring, så må de jo komme og flot alt det de vil. Jeg skal se om der findes kanoner et eller andet sted i hele det her. Det gør der her. Hvor mange kanoner skal jeg bruge for at indtage Moskva egentlig? Hvad får du ind? 10 styks? Nej, vi er sådan set lige glad med hvad I kan foreslå. Men vi kan godt komme med et forslag selv. Det kan vi godt. Det er ikke sikkert vi behøver at tage et gør, som vi har tænkt på. Det koster, hvis det ikke noget af det der. Godt. Det var første skridt. Det er næste skridt. War Reps. Nishni Novgorod også, ja. Susdal, ja. Og Jaroslav. Havde vist også et. Og sådan. Ja. Godt. Jeg skal sikre mig, at jeg ikke har noget i forvejen her. Jeg ikke har noget som helst over extension. Det har jeg ikke. Godt. Super peace. Det ser da meget fint ud, det her. Red Sef er også en. Nå. Det vil de ikke være med til. Nej, nej. Godt nok. Allieres penge, og så vil vi renounce det der. Og ja, det er da sådan, det vi gør. Så hvis det her lykkes, så er det rimelig hardcore. Åh, det kan vi ikke rigtigt. Whoops. Det er tilbage igen den gang. Det kan vi ikke i forhold til overextension. Men vi kan tage Altair. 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 Jeg vil gerne have det, der skal hedde Altair.
Men det gør den altså ikke. Så. Vi skal nok... Delhi has left the coalition. God for Delhi. Nå. Det var ikke det, jeg ville ind. Jeg ville ind i makrobilleren. Threatening countries. Outraged countries. Ja, det er dem med aggressive, high aggressive expansion. Hvem er det her? Så ja. Det er fint med mig. Good. Good morning, sunshine. Kan vi lige på vejen indtage det her? Jeg tænker lidt, hvor stor er der her. De har lidt at gøre med. Jeg... Bum. De 9.000 der. Jeg vil gerne have til Moskva hurtigst muligt. Men eftersom de kun har været det der, så behøver jeg ikke så mange mere stående her. Og slet ikke 6 af dem der. Sådan der. Få dem væk. Det er nok først, når vi får de der kanoner over, at vi sådan har en reel chance for at indtage... at indtage, hvad hedder det, Moskva? Desværre. Kan de ikke bare lige mødes i så meget først? Og så kan de gå sammen. Se, hvor... Jeg troede på et tidspunkt, at jeg skulle tabe den her krig. Det gjorde jeg så ikke. Hov, jeg glemte faktisk noget i den fred her. Der er, der er en ting, som er meget mere vigtig. Nå, det kan jeg ikke gøre nu. Jeg skal lige huske. Jeg har nogen, der er exiled. Nå. Ja, ja. Så må han jo lige herop, og så herhen. Godt. Så er han jo ikke exiled mere. Bum. Det må betyde noget på... Altså, han har et pip. Han har 10 til billet til plus 15. Og han... har nu... ikke 5. Hvorfor har han ikke 5? Han har 5 nu. Barrage. Ordering a 3 barrage to create a breach for a cost of... Ah. Jeg har ikke brug for en breach, men... okay. Der er så mange point alligevel. Det ender til lige til 21. Ja, Moskva. Der går ikke lang tid. Eller, ja, der går ikke lang tid før, så Moskva faldet. Så. Penta er vores. Gå videre. Moskva er vores, og det er for vores samtidig. Positivt. Det her op får vi ikke noget af. Så kan vi så godt prøve at tage noget andet. The region don't go with changes to confusion. Hvad er Dongovi? Our faith gives us peace and security, so have no need to oppress others. Even those in the darkest depths of heretical beliefs can see how God encourages the respect of all humankind. Huh? Det skal jeg lige prøve at kigge på her. Hvor har vi de der duro et eller andet? Er det det her?
Animist. Det er bare Animist. What? Skal det lande her? Nej. Nå, go to. Godt befrist her. Så betyder vi skal herover et smut. Betyder vist også, at vi skal fundet en mand. Ham havde vi her. Og han skal herover. Bum. Der er nogen, der gerne vil have noget peace her. Ja, kan jeg sgu godt forstå. Den her krig har også varet rigtig længe. Men de går ikke rigtig med til det. Så jeg er ved at dræbe her. Hvornår kan de der være fremme? 4. december. Så lang tid er jeg bange for, at jeg ikke kan holde dem. Nej, jeg kan ikke rigtig, skride endnu. Nu kan jeg skride. Så forfætter vi lige her til. To aid in the Japanese conquest. Whoops. Qin Wang loses. God. Okay. Japan. Jamen, kære Japan. Hvad har du af ting at sige her? Hvad har du af militær? Det er fint. Accept. Nu skal vi lige have dem her unmothballed. Vi skal have vores... Han er sgu stadigvæk i gang. Det plejer at tage ham 120 milliarder millioner år her. Superior types. Lad os bare en drage her. Banner infantry. Det er fint. Og se hvor meget det her op, der mistede moral. Det var sgu meget, der gjorde faktisk. Vi har lige sendt dem på retur, de der andre, så det går sgu nok. Tver, nej. Korea. Lad os lige droppe Korea en gang. Og det blev sgu også til banner. Der var der, okay, det var jeg ikke helt klar over. Der kan man bare sige. Yes. Den her sender vi hernede. Godt. Der står nogen her. Den her her vil jeg kun have et sted hen. Og det er herovre. Så skal jeg se noget andet. Jeg har bedt dem om at komme op og hente noget herop. Det må de meget gerne lade være med. De må gerne sejle herover, så tror jeg. Japan har en ret stærk flåde. Umiddelbart. Så jeg tror, at den skal babysitte hjem, den her. Dem her. Jeg kan faktisk gerne have ham så langt væk som muligt fra japanerne. Og ham herop. Han må bare stille sig her og vente. Nu skal vi afslutte den her krig, så vi kan komme til at slås mod japanerne. Sådan. Moskva. Jeg giver jer et tilbud. Nu bare fjerner vi lige alt det her, fordi vi vil gerne have det og annul treaties med... Hov. What? Skal jeg se noget her? Ikke allieret med nogen mere. Det er ikke, men i krig med Sverige. Fedest.
Giver sig deres penge. Jeg kan ikke lige huske helt præcist, hvad workstation det giver minus. Vi prøver. De mister meget, vi mister kun nok mest her. Ja. Ja. Der. Der. Hvad er koden egentlig? Skal vi prøve at se. Det kan jeg ikke se. Hvad er shortcut i koden? Det var ikke det, jeg prøvede på nu, men det vil jeg også gerne have, den gør. Jeg prøver ikke at tjene penge på dem. Reduce overextension. Lad os bare tage den. Godt. Og vi har lidt forskelligt her. Lad os bare begynde at få jeg ved ikke engang hvor stor Japan her er. 42.000. Skal vi så have det hele med her? Ved hvad, nu gør vi det bare. Jeg vil umiddelbart gerne have dem hen til Korea. Korillen er faktisk noget, som vi kan ikke tage her, men ja, man kunne afskære dem adgangen her, men så skal det fanfis med gå stærkt. Hvor har vi min flåde lige pt? Hvordan den er her? Der skal være nogle chancer. Har det noget fort? Kun et ganske almindeligt fort. Hvis der skal have nogle chancer, så skal vi blokere dem her. Sørg for, at de ikke kan komme igennem. Nej, det er, at du fortsætter bare med alt muligt select mission. Alt muligt herovre i noget med Afrika eller et eller andet. Arabian Sea. Ja, fint. Det kunne gerne være sådan, at vi har lukket det her stræden til 6'er nu. Shima og Ubu. Det satser vi på. Og Shima, nej, der er ikke noget. Hvorfor kan de sagtens komme igennem her? Nå. Fint. Så sejl hernede. Samle herren. Eller floden. Det kan han. Ottende. 4. Vi er faktisk frem. Vi er nok nødt til at sejle den her herude. Nå, der er noget med en leader og noget værk. Skal vi se om vi når at vinde her, eller hvad der sker. Jeg tror, at vores flåde har mødt noget på vejen.
Så jeg går umiddelbart ud som om, at vi står til at en stort her. Vi vandt. De mistede nogle skibe. Jeg mistede 5 skibe, de mistede 5 skibe. Jeg er ikke sikker på, at det her det var det mest positive outcome, der kunne komme ud af det her. Men lad os få lagt flåden ind her, når nu den skulle udlægges. Så. Men tiden den er altså gået for nu. Fedt, at den ene krig lige blev overlappet af den anden. Har vi from attrition. Hvor er det attrition hen? Det vil jeg godt vide. Nå. Men tak fordi I kiggede med i dag. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe til kanalen. Eller hvis I vil vide, at der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag. Hej.